Jens, nu når vi kommer ind, så kan det godt være, at min familie de er lidt mærkelige. Men det skal du ikke tage dig af. Min far især kan godt være sådan lidt. Men lad os nu se, hvordan det går. Nej, det skal nok gå. Jeg glæder mig. Hvad er det for en tid, jeg kommer på? Mor har rettet mad den anden. Vi sidder her og venter. Jeg er sulten af helvede til. Nå, men det var bare trafikken. Men hvor ser du dog lækkert ud her. Ja, hvor er det dejligt, I er her. Værsgo, tag for jer. Altså, hun er ikke blevet helt kold. Skål. Skål. Ah. Ah. Se nu, drenge. Start med. Er du med? Nå Jens, er du her på området? Kender vi dine forældre? Ja, det kan da godt ske. De hedder Anne og Christian Pedersen. De ejede Brugsen. Jeg havde en brus. Handle med alle deres rabatkort og dårlige kartofler. Nå, Datoer. men dine forældre, de er så blevet skilt, er det ikke? Jo, de er desværre fra hinanden kort tid Er efter. dine forældre nu også blevet skilt? Det gør alle jo nu til dags. Det er da træls. Det er uanset hvad. Ja, det gjorde de jo godt nok, efter de solgte Brugsen. Du skal ikke afbryde mig, når jeg snakker. Ej, far, gider du lige? Ja, men jeg vil altså ikke afbrydes i mit hjem. Rolig nu, Peter. Det er da helt almindeligt at blive skilt i dag. Det er der så mange, der bliver. Nå, men er I færdige med at spise, så tror jeg, at skulle vi så os to ikke lige gå ud og rydde af bordet, og så lige gå ud og lave lidt dessert. Ja, det var da en god idé. Må jeg få din tallerken, skat? Selvfølgelig. Hvor er det dejligt, du er hjemme. Vi savner dig. Det er også så dejligt at være hjemme. Men hvad synes du om Jens? Er han ikke fin? Lige den her. Gustav, har I ikke brug for hjælp ude i køkkenet? Nej, vi klarer den, skat. Nå, okay. Ja, Jens. Her i huset lader vi ikke gæsterne arbejde. Tag nu et glas vin. Jo tak. Nå, det er nok for stærkt for sådan en lille homo som dig, hva'? Du skal overhovedet heller ikke drikke i den alder, du har. Min søn skulle da heller ikke være sammen med sådan en alkoholiseret homoseksuel, hvis forældre har haft en brus. Der gik nedenom og hjem. Jamen, du sagde jo, at jeg skulle tage et glas. Det er da fuldstændig lige meget, hvad jeg sagde. Vil du måske åbne en brus, hvis jeg sagde det? Nej. Så er der dessert. Nu skal vi have noget lækker cake på. Lige straks er det klar. Værsgo. Ham Jens, han har alkoholproblemer. Hvad? Ja, hans
sidder billeder af alt det rødvin, jeg skulle have haft. Ej, far. Styr dig fandme. Jeg kunne være der, ej. Nu gang i, Peter. Jamen, Hvad er nu det for noget? jeg kan da se det. Og Kom, Jens. Vi gider ikke det her mere. Det er fandme for godt. Jeg kan simpelthen godt forstå. nu går. Hold. Hold da kæft, det er en fin fyr, ham der, mand. Jamen, så du ham ikke, mand? Ja. Ej, vi Jo. Se, jeg gas, han kunne tage, mens jeg sad her. Ham var der kommer ind. Søn af brusuddeleren og Brusen! skilsmissebarn. Brus. Er du klar over, at jeg har rabatkort til den brus der? Det kan ikke være bedre. Jeg er ikke imponeret. Det er jeg godt nok ikke. Jeg skal meget til at imponere. Jeg havde forestillet mig, at det skulle være bedre for Gustav. Nej, jeg synes ikke. Jeg synes ikke om ham. Jeg kan lide ham. Jeg kan lide den dreng. Gustav, han er min dreng. Bøsse eller ej.